Jeg har hørt nede i byen, at du sælger sådan nogle JBS-underbukser, de gode gamle dages der, med ekstra stor gyld. Ja, ja. Det er jo klart, vi skal have plads til at folde os ud. Kender du det? Har du nogen? Har du nogen? Ja, ja, det har vi da. Det er den mindste, vil jeg lige skynde mig at sige. Ekstra Lars er den mindste? Ja, det er den mindste. Det er der, vi starter. Og så kører vi op af. Hvad er det, der kendetegner den ekstra store gylp i forhold til... Det er jo, at vi kan komme ind og få fat i den. Ikke? Vi skal ind det dyre, når jeg er nu. Det er så træls at gå og blive halvblare dernede. Det er ikke det fedeste. Og blive hvad, undskyld? Halvblare. Blege, eller hvad siger du? Blare. Når det blare ned ad benen, du ved, det er ikke så fedt. Altså, man pisser ned ad benen? Ja. Hvornår? Jamen, det gør du sgu da, hvis ikke du kan komme ind til den. Jamen, så når du da ikke, vel? Jamen, er det når man står på en kutter i skudstrøm, eller hvad? Ja, så skal du da kan komme ind der, i en fart. Nå. Og dem sælger du, de bliver revet væk som varm, gyld? Ja, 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 det gør de, det kan du tro. Det er noget, der holder fra den køren. Det er JBS. Jamen, tænk at have den førende forhandler af lange underbukser med stor gyld. Jeg ved ikke, om det er sådan et eller andet Napoleon-agtigt noget, ikke? Sådan, jeg drømmer om storhed. For kun store ting er smukke.